Jeg besøger Lockheed Martin her i Fort Worth i Texas, hvor jeg er på besøg sammen med forsvarsministeren for at se på F-35-flyet, som står lige bag ved mig. Det er nye fly, der skal erstatte vores gamle F-16. Altså, det er jo en flyudvikling, som jeg har fulgt gennem de sidste mange år, fordi jeg også har været forsvarsordfører tidligere, så derfor er det faktisk ikke første gang, jeg er besøg Lockheed Martin her i Fort Worth. Det har jeg været tidligere. Men det, som jo er meget imponerende, det er, at man nu har udviklet et fuldstændig fantastisk fly, hvor der er jo også danske virksomheder, der er med til at udvikle det her fly og levere dele til flyet. Og det er jo derfor, at jeg er herovre sammen med forsvarsministeren. Det er for at være med til at sikre, at der også er danske virksomheder, der nu kommer til at få flere ordre til at skabe arbejdspladser i Danmark.